Brøndby, det er dem, vi har havde i de længste tid, ja. Og FCK, det er dem, jeg hader mest nu. Det er længere tid siden, at han har scoret, end jeg har scoret. Det er ikke helt også gøre, hvis de lå øverst og havde pengene, men de kunne også få pengene, hvis de kunne gøre det internationalt. Ja. Kom så, de vi. Først dansk hold, der kunne tælle til 10. I et umilde skaber. Shitten banger. Eneste hold med hele byen bag sig. Det er en fornøjelse. 13. episode. Er vi nået til? Er jeg højt spil? 13. episode. Tænk, vi har stået her 13 gange. Ja, det kan kun gå galt i dag. Så. Det er også dejligt optag til, at det stikker lidt af ja, i dag. Ja, ja. Enig. Det synes jeg også, jeg kan fornemme. Og jeg ved, det er også stukket lidt af i weekenden for dig. Du har været til paddle-finale. Jamen, jeg har været til paddle-turnering jo. Eller turnering og endelig finale. Jeg fandt ud af, at det konkurrencegen, jeg troede var forsvundet, det kom frem igen. Så ja. Min makker, min Bjarnes pølseven, han skulle komme med mange fine gloser til mig, for at vi skulle finde hinanden igen. Og sagde, ja, vi må lige og lige, og det ene og det andet. Jeg finder ud af, at jeg ikke... Jeg kan godt stadigvæk blive rasende, og jeg troede, at det egentlig var forsvundet, tak med fodboldkarrieren forsvandt. Men det findes endnu. Så er I blevet gode venner? Ja, vi er blevet gode venner. Ikke? Så du har ikke ødelagt den der aftale, der ligger og lurer i fremtiden? Nej, vi har også stævnet den 17. eller 18. igen, så jeg kan ikke slå mig helt ud endnu. Men hvorfor taber I? Det er min makkers skyld. Det, jamen, der er du helt, der er ikke noget med at lægge dig fladt. Nej, det er hans skyld. Hvad sker der? Det, der sker, det er, at vi bliver snydt af de stævneansvarlige med tredje afgørende sæt. Det er en tiebreak, som hedder match tie i paddlesporten. Altså, måske også i tennisporten, det ved jeg ikke. Det er vi ikke forberedt på. Nej. Så vi bliver fuldstændig revet om kul, og min marker, han bliver shake. Ja. Han bliver simpelthen shake over, at nu, det er for vigtigt, det her nu. Simpelthen. Og han kan simpelthen ikke få sit løft i gang, så hans loop, de bliver alt for korte, så vi bliver hugget ned af modstanderen. Og der kan jeg godt se, der mister jeg lidt altså min gnist i øjet, da jeg bliver ramt for anden gang af et smash på grund af det, vi laver nu. Så mister du fokus. Ja, fuldstændig. Ja. Så den tager vi den der, og der var ikke så god stemning, men altså, vi er kommet videre for at snakke ud, og han inviterede mig også på Bjarnes bagefter, og der ved man, jeg var sur, jeg sagde nej. Du sagde nej til Bjarnes spørgelser i Ballerup? Ja. Altså, den galt. Var du oppe og hente sølvmedaljerne med hjemme? Nej, de bliver holdt over at blive stående der. Der er heller ikke noget. Nej, det er pinligt. Og det har jeg faktisk prøvet. Jeg har faktisk prøvet dengang, jeg spillede i Elfsborg, ikke? Og jeg kom jo fra FCK, mm-hmm. hvor vi, altså det var kun guld, der talte. Præcis. Så blev vi nummer 3 deroppe. Ja. Alle var helt vildt glade, så skulle vi op på en eller anden lorteskammel og have det, ikke? Jeg kunne slet ikke forstå den der glæde der, vi har blevet nummer 3. Jeg sin ting her, ikke også? Og så, jeg gad ikke tage imod. Min fucking achievement, det er branchemiddel. Jeg gad ikke tage imod. Det er det største, der er sket. Det er det største, der er sket. Men det er også stort, når du ikke har prøvet noget større, jo. Jeg kan huske med Brøndby, der snakker om, at vi kan komme i Europa med en 4. og 3. plads, eller hvad det nu er. Der kan jeg huske, der siger de derinde, det er pisse ligegyldigt, om vi kommer nummer 4 eller 3. Det er lige, vi skal ikke have medalje. Det er bedre at komme nummer 4 og komme i Europa, så vi ikke skal stå med bronzemedaljen. Ja. Så jeg forstår, hvor du kommer fra. Ja. Men jeg vil til gengæld sige, at vi havde jo også tre havde en aftale i fredags, og der bailer vi jo begge to på Bøjsen. Nej, vi havde ikke en aftale, vi havde måske. Det var tæt på en aftale herude. Det var det. Jeg vil gerne høre, hvad din undskyldning var. Min undskyldning, jeg ved godt, hvad min var. Min undskyldning var, at jeg skriver til Bøjsen, at jeg desværre ikke kan tage med ned og se Tysens Roskilde i topkamp, på grund af, at om lørdagen er vi inviteret til vores naboers. De har været sammen 25 år, de vil holde en fest. Og de spørger så, om vi kan komme over og hjælpe lidt til, og især min nabo Tim, han har jo brug for, at fadølen skal smage til. Man kan ikke servere noget for gæster, som ikke har smagt til. Så min fredag aften, det var simpelthen at hjælpe naboerne med at gøre klar til fest og prøve at smage øl. Og det kan man ikke sige nej til. Der bliver man nødt til at støtte op som en kammerat og hjælpe til. Er der ikke kammerater med dyve? Åbenbart ikke. Nå, men jeg tænker, jeg han sige, vandt jo, han må være glad. Der er kæmpe bøde for det der bæl. Kæmpe bøde. Det tager han også sin selv. Ja, ja. Den er vi så ikke noget til nu. Nå. Den er vi ikke noget til nu. Nå. Men ja, for vi skulle have været nede og se Ty. Ja. Rigtig fornemt. Jamen, jeg kunne mærke på den besked, jeg fik fra Amanda. Din besked, den valgte jeg bare. Jeg valgte at sige, okay, det er fair nok. Det, jeg var rystet. Men det er, hvad det er. Der er fest på den blinde vej, og det er der ikke nogen, der kommer med. Nej, det står højt på listen. Det har jeg lært. Det står virkelig højt på listen. Amanda skriver et eller andet med en veninde og noget vin og sådan noget. Der kan jeg mærke, det er nu det tidspunkt for mig at være sød ved hende. Og sige, ved du hvad, hyg med veninden. Fordi jeg kan mærke, det er ikke nu, jeg skal ind og sige, helt ærligt, skal jeg på egen hånd nu eller hvad? Men gjorde du så det? Det gjorde jeg. Det gjorde jeg faktisk. Ja. Det gjorde jeg faktisk.
Så, men hvad så med, fordi jeg kan se, at du lægger et billede op. Der er kampen i gang, der sidder du stadig og ind i Loki. Hvis jeg skal helt indrømme, du er slet ikke ud at se den jo. Jeg kan godt fortælle en lille Ballerup-aktion, jeg lavede. Ja. Men jeg håber ikke, hverken Anders Theil eller Tyge kommer til at se med her. Måske kommer de til at grine af det. Nå, men det der sker, det er, jeg får de her billetter af Tyge. Tre stykker, kan kun bruge en. Så ser jeg køen. Den er helt ekstremt lang. Der er måske ikke, normalt er der ikke lige så mange i Roskilde, jo, men det er store kamp og spiller om andenpladsen. Jeg siger, det gør jeg ikke. Jeg stiller mig ikke op i den her kø og kamp, men jeg skal lige til at gå i gang. Så jeg går lige rundt om, jeg har været over at mødes med Tyge bare på venskabelige årsager et par uger forinden, bare lige for at se, hvordan det gik ham. Og så sagde jeg mig lige op der ved loungen, lige ser, hvad der rører sig. Så kan jeg se, der er ikke nogen. Så jeg går bare op. Der er ikke nogen, og der står heller ikke nogen vagt, jeg går ind. Og lige så kan jeg se, jeg har mulighed for at komme her ind i stedet for. Så ser jeg Emil Nielsen, gamle Lyngby-dreng, sidder dernede helt nøgen og alene. Så jeg får lige vinket, ej gamle. Og så siger han, kom ind. Og så går der jo 2 minutter, så kommer der til lærken og øl, og siger, er du en af spillerne? Ja. Og jeg sidder og ser de første 20 der. Og så går jeg selvfølgelig ud og okay. lidt med. Ja. Og så går jeg så ind igen lidt senere, fordi jeg har ikke helt fået nok tøj på. Så det var lidt ind og ude. Ja. Det har du til gengæld heller ikke i dag. Så du har lige været ude i merchandise-rummet og hentet en hoodie her. Det er der altså også bøde for. Ja, det er fedt. Det er 100 kroner, der er direkte afsted der. Det er fair nok. Jeg slipper for at se mine nipples. Til gengæld så tager jeg en bøde. Jeg fryser lidt. Jeg har kørt med vinduerne nede på vej herind. Det gør, at de vibrerer lidt. Ligesom Mathias. Ja, det kan jeg. Det er jo gennemsigtigt tøj, han kører derude i dag, mand. Ja, det er frygteligt at se på. Ja, fuldstændig frygteligt. Der er jo blevet efterlyst lidt af programmet, som jeg åbenbart har fået snedet mig udenom de sidste 2 gange. Og en af dem er jo, at vi skal have delt ugens bøde ud. Ja. Og Jose, det kan jo ikke foregå uden dig. Nope. Og sådan som hvis I skulle have glemt det nu, hvor at, der jo lige er gået et par uger. 30 sekunder har I til at give ugens bøde. Den, der rammer mest ved siden af, får en bøde på 100 kroner. Sig. I står begge to. Jeg er tæt på at tage den i dag, fordi jeg tror slet ikke, jeg kan stoppe i dag. Nej, men selv det skal du da have lov til. Du stopper naturligt, når du tror, der er gået 30 sekunder. Vi stopper tiden, og så får du lov til at snakke videre bag. Det er fornøjelse. Ja. Og han har gjort sig klar, så du siger bare til, og så fyrer du afsted. Er det mig, der starter på den? Det er det. Det er det i hvert fald. Er du klar? Det ved jeg sgu ikke, om jeg er klar. Jo, jeg er klar. Tiden nu. Vi skal have fat i Vestrøm, sportsdirektøren for OB. Jeg er uhyre træt af den mand lige nu. Jeg synes, det er en mand, som fralægger altså alt ansvar. Nu har han snakket om, at han skal støtte op om Krog, cheftræneren, og er med på træningsbanen og er med på bænken. Prøv at se det billede, hvad jeg har her. Ligner det en mand, der tror på situationen? Jeg ved ikke, hvad fanden det der ligner. Og en interview efterfølgende går han ud uden at tage ansvar og lave det mest arrogante interview, jeg længere set. Så min bøde går til Bjørn Vestrøm. Bum. Ja. Og så bliver jeg nødt til at sige, at vi kan snakke meget om trænere og Krog og så videre. Har han gjort noget bedre med det her hold, efter anden forsvandt? Det kan man altid debattere. Men Bjørn Vestrøm, det han har hentet ind. Jeg tror ikke, der er én spiller i den startelver, som kan gå ind i startopdelingen på et top 6-hold i Superligaen. El Hadj måske på en god dag, men han er også faldet med holdet nu. Det er jo, undskyld mig, når de skal bagud over i Vejle, så skifter de to 17-18-årige spillere ind, der skal komme ind, og ja, de har ikke truppen. Nej, det har de en dårligere truppe end Lyngby og Vejle? Det synes jeg. Ja? Det synes jeg. Okay. Jeg synes, de har... Er det spiller hver spiller, eller er det det, du ser udtrykket? Altså, en ting er udtrykket, fordi at de er hårdt ramt i øjeblikket. Der skal ikke meget til at ryste dem. Men jeg synes, hvis du kigger på mange af spillerne, en Kjærumgaard, der kommer ind, en angriber, var top, eller scorede mange mål i første division, Finger var udlejet til næstbedste svenske, tror jeg det var, ikke? Ja. Du har en Mauritsen, tidligere Helsingør. For mig, ja, en bund klub i Superligaen, eller top første divisionsspiller. Mm-hmm. Men ikke mere. Nej. De har jo ikke de der... Baskim, han har jo, med al respekt for Baskim, han har heller ikke, hvor han har været mere. Nej, han er også på vej ned ad bakken, ikke? Jo. Så jeg synes bare, der er for mange, som... hvad fanden skal Krog gøre? Ja. Jamen altså, jeg tror, hvis han havde hørt den tale her, så havde han rejst op i stolen. Jeg er i hvert fald overbevist om, der skal ske noget. Han havde ikke kunne finde sine skuldre, i hvert fald. De var væk fra det billede. Og den er her med sendt afsted. Bøjsen, den bliver svær at samle op herfra, at det bliver så rask. Nej, det er jeg ikke, men alligevel så synes jeg, der er noget lidt sjovt ved den, jeg skal fortælle. Men den er sådan lidt mixet, så det er ikke kun det billede, der bliver afslørende. Lad os tage den. Mm, du er klar? Ja. Starter nu.
Jamen, det er en kombination af Grabada og dommertriven, og så ender jeg faktisk med at gå med Ken Nielsen og med alle medier i hele verden. Jeg prøver at skynde mig, men det handler om, at Grabada, hvorfor skal du ud og smadre lidt ned på den måde der? Det kan jeg egentlig ikke forstå. Er det lidt uheldigt? Ja, det er uheldigt, men jeg synes det også, det er unødvendigt. Dommeren, hvorfor er der ikke straffe? Der er jo frispark, hvis det er uden for feltet. Er vi ikke enige om, at straffe, det er et frispark uden for feltet? Jo, der skal lidt mere til, men der er straffe jo. Du ved, så går bolden inden for spilafstand. Jeg ved ikke, om det er det, at han smadrer ham ned jo. Skal vi gå videre eller bagefter? Vi tager den bagefter, jeg stopper her. Ja. Nej, det var meget godt, tror jeg. Ja. Må jeg snakke videre? Ja. Yes. Yes. Og det kommer til medierne, der alle sammen ikke kan forstå, at der siger, ej nu, og misforstår mig, jeg har også set Lind interview nu, han ser sød og rar og alt muligt ud, og Almer, han har fantastisk efterår, men alle er helt oppe at køre over, han ikke kan spille måske den her pokalfinale. Og modstanderen GF, som også er ude og sige, ej det er synd, og dit og dat, og medierne, men, altså det, Tony Adamsen er jo farligere jo. Du har ikke scoret jo. Jeg har scoret det længere tid siden, at han har scoret, end jeg har scoret. Det er jo ikke sådan, det er en målmaskine, de står, og de kommer til at mangle i morgen. Det er bare nødt til at sige. Men selvfølgelig personligt og alle de ting, er det helt vildt synd. Men havde Lind ikke scoret alle de mål i efteråret, så har han jo ikke startet ind i morgen. Så har han jo ikke startet ind i morgen i pokalfinalen. Det synes jeg er lidt bemærkelsesværdigt, at det er sådan en kæmpe ting. Men, Jose, fortæl mig. Hvem rammer den lige på i dag? Det gør Jesper. Amen, altså. 30 igen. Det hænger rigtigt jo. Men du var også rimelig skarp. Du var tæt på. 33. Ja. Det er sygt, at jeg er med at snakke lidt. 3 sekunder meget. Ja, er det tæt på nu, eller? Det vil sige, at der er 100 kroner i bøde til Bøjsen. Den tager vi. Josef, tusind tak, fordi at, godt taget tid. Du hjælper os med at holde fast i de faste elementer. Hvis du holder dig ude resten af dagen, så er det andet. Gutter, jeg lovede jo, at der blev tid til masser af pokalsnak. Ja, ikke? Jo. Det der hedder. Og i den anledning, der har jeg inviteret en fremragende gæst med. Og hvis jeg siger AGF, hvad siger I så? De vilde. Intet nyt her, mål for gyt. Racing Kålund med fake shot. Du blev snydt. Godt sagt med Kasseti. Men velkommen, men jeg bliver nødt til at sige. Hej boys. Eller hvad kaldte du dem, boys eller gutter? Ja, jamen altså det her boys. Ja, det ved jeg godt, men det lød bare som om, at det var boys, og så når du var flertal. Hun plejer at sige gutterne. Gutterne. Er du lidt starstruck lige nu? Jamen altså, kan du mærke det på mig? Ja, det kan jeg godt. Jeg føler mig sådan helt som sådan en komponist, altså af mozartske dimensioner. Ej, det er flot. Forstændigt. Fordi at, den her sang, du lige kom ind til, den har jeg jo selvfølgelig skrevet til Lyngby. Den kan vi komme ind på lidt senere. Men du plejer jo faktisk at skrive en til hver sæson. Til hver sæson. Hver gang der er imponeret over. Hver gang der er Aarhus Walk, som er den første hjemmekamp, så mig og mine gutter fra Den Evige Nedtur, vi laver en temasang, som handler om Sears Park, eller det handler om at være fan af Thomas Helmi, der er fan af AGF, eller det handler om vores lokale bar Bulle, eller så vi har hele tiden en ny. Sådan. Og hvor mange afspillinger har I på Spotify? Bliver nødt til at spørge. Nu er det ikke mig, der står for Spotify, men hvis jeg nu siger, at der er rigtig mange GF-fans, og jeg ved, at de hører dem, mens de drikker bajer inden, så vi er in the millions. Okay, hold da op. Det hjælper ikke på The Struck-hed herovre. Men du er jo AGF-fan. Er det fordi, der ikke er internet i Lyngby? Er det derfor, eller hørte I den derude? Ja, den har lige rundet 10.000. 10.000? Det er yes. Godt. Du fortalte ligesom om, du var en Odense-fan, der sagde det. Men det er jo stort set hele stadion, der så har hørt den. Ja, en gang. Når der er fuldt. Ja, lige præcis. Ja. Er det er sgu da meget flot, er det ikke det? Jo. Ja, det synes jeg også. Moment. Jeg synes, det er flot. Men i morgen er der pokalfinalen. Det kan jeg love dig for. Og jeg ved faktisk, at du har jo skrevet en sang til den også. Det har jeg. Er ikke udgivet endnu? Nej, det der med at jinx, altså jeg har sådan som om, jeg tror ikke rigtig på, at jeg besidder de der evner, at jeg kan sige et eller andet, og så påvirker det andre ting i verden. Så jeg har jeg var i fjerneren inden vores kvartfinale, og sagde, ja, den er inde mod Brøndby, og folk så, du jinxer det. Men den var jo inde. Og jeg sagde jo præcis det samme, da jeg stod i Farum, og sagde, den er helt inde, og det var den også, og vi kom til finalen. Så jeg tror ikke rigtig på, at jeg kan jinx det, men jeg har gjort, hvad jeg kunne for at jinx det. Ja, det har du i hvert fald. Tror I på det, gutter? Kan man jinx noget? Det lyder ikke som om Michael han er gambler i hvert fald. Hver gang jeg har satset på noget og troet, at den er den, der er snakket om, den er stensikker, den er, så har jeg tabt pengene jo. Så det ved jeg ikke, om altså,
da, kan I huske det år, hvor, hvor Brøndby ikke fik the double? Der i slutrunden, så var det jo... Det var et godt år. Der havde jo spillet... ja, men sidste runde, der var lige en lille... Der var lidt malurt i den, fordi at så havde jeg spillet på, på FCK, de spillede mod Herning. Den har jeg spillet på, og den ramte jeg lige i røven, og jeg har også spillet uafgjort i Horsens Brøndby. Og den var også rimelig god, så manglede der kun lige Sønderjyske mod GF, hvor jeg har spillet på GF. Og dagen efter, så sidder jeg, GF de er op med to. Vi er op med to, ikke? Og jeg begynder allerede at snakke skat på det, at det her, det bliver gode, jeg har spillet gode penge på det. Ja. Og så står jeg op i baren, og jeg giver selvfølgelig drinks til alle, og så siger bartender sådan, hey, ro på, de har lige udlignet. Og sådan, du mener reduceret? Nej, jeg mener udlignet. Så jo, man skal passe på. Man må ikke fejre den for tidligt. Nej. Det er lige præcis, men du skal heller ikke spille noget, du ikke har råd til at tage. Nej, så. Men lige et andet spørgsmål faktisk, når du nu har lavet alle de her. Ja. Ved du så, fordi at jeg ved jo som fodboldspiller, at man har nogle playlister i omklædningsrummet, som man holder ved, og som fungerer for holdene. Ja. Ved du, om AGF spiller nogle af dine sange? Det er jeg så privilegeret, jeg faktisk har fået lidt indblik i. Det her med... Altså Instagram og Twitter, det, eller X, som det hedder nu, det gør jo det gør nogle ting, at vi ligesom har mulighed for at kontakte hinanden. Mm. Så bare det der med, altså, når jeg flasher en eller anden ny tatovering, eller lægger noget op, at spillerne de så går ind på SoMe og viser det, ja. Og siger, vi har lige spillet den her. Så jo, det har jeg fået indblik i. Og... Det er fedt. Men er du ikke stærkt troet af Thomas Helmi dernede? Jeg tænker, der må være masser på playlisten. Det er ikke mere, om jeg er stærkt troet af Thomas Helmi, det er mere, at der ingen, der truer Thomas Helmi. Altså, det er kongen. I den note har jeg et spørgsmål, og det kan jo blive kontroversielt for dig jo. Men kan du give mig en top 3 AGF-fans kendisser? Rest in peace, Flemming Bamse Jørgensen. Han nummer 1. Ja, det vil jeg sige ingen over, og det er fordi, han ligesom er helgenkåret nu. Og så vil jeg sige Thomas Helmi. Men er det på grund af... Hvor stor han er, eller er det på grund af, at han er en stor fan? Jamen, det er fordi, han er kæmpestor, lojal fan. Okay, han dukker simpelthen op, men at du så har sangen, man løber ind til. Ja. Altså, vi løber ind til Malaga. Ja. Det er også en top sang. Ja, sov godt, Vestegn, narkomanernes by. Altså, jeg mener, alt er jo i teksten. Alt er jo i teksten. Og så vil jeg sige, altså Big Boss, som altså, vi ser ham hver aften i fjerner, når der er konflikt ude i verden. Men lojal, så kommer han altså hjem. Jeg vil sige, Rasmus Tandholt. Ja. Det er Edermann var også en. Det er en skarp ambassadør, vi har der. Ja. Så du sætter ikke dig selv på listen? Nej, altså, jeg vil gerne sætte mig selv på en altså, i morgen, der tager jeg jo i parken med mine nærmeste 22.000 venner. Og jeg vil sige, jeg kommer nok ind i top 22.000, fordi at jeg vil sige, der er ikke nogen af os på nær Tandholt og Helmi, og så Bamse, der holder øje med kampen op fra. Udover det, så er der ikke nogen, der er vigtigere end andre. Sådan. Og kommer Tandholt hjem til i morgen? Ja, det kan jeg love dig for. Gør han det? Ja, ja. Han er, as we speak, er han i flyvemaskinen har lovet, at vi mødes til fanwalken kl. 13. Wow. Jeg kunne forstå, at der var en anden fan, der var lidt besværet med det samme. Nu fik jeg spurgt dig ind til DJ. Ja, Morten Breum, som jo også er ambassadør for de vige. Mm. Han er jo DJ internationale af øverste skuffe, og han... har desværre på et tidspunkt, det kan jo ikke være ham selv, men hans booker har sagt ja til at have en tur til Vancouver. Og der er langt fra Canada til parken. Og jeg tror, han har gjort, hvad han kunne. Men derovre, der har de også muligheden. Der er the power of the internet. Så jeg tror, han kan følge med derovre. Hvis tiden var gået tilbage, så kunne han måske nå det. Men tiden går frem, når man flyver den vej. Gør den ikke det? Jo. No, det jeg gør tror, det. Tiden går kun i en retning, men tidszonerne... Nej, jeg ved godt, hvad du mener. Ja, det er rigtigt. Men du mister jo, ja, når du flyver. Men nej, det tror jeg også, de har prøvet at sætte dem til, men det kan sgu ikke lade sig gøre. Nej. Så vi må juble lidt højere. Simpelthen. Men som AGF-fan, hvad har du bedst? Nu har jeg set noget interview med eller sådan noget, hvor du også nævnte, at du er blevet... inviteret op i logen og sådan noget. Men har du det bedst med at stå nede sammen med drengene på tribunen? Det kommer lidt an på situationen. Selvfølgelig, så hvis jeg mødes med gutterne, og vi tager ned på Bulle, og så ned til søen, og står og stifter den lidt og sådan noget, så tager jeg også, så står jeg jo samme sted som dem, som jeg følges med at tage hen. Men hvis jeg inviterer min nevø med, så kan jeg sgu godt lide, at han lige kommer op i loungen. Ja, det får en oplevelse. Lidt færre fristelser for mig. Og lige præcis der, når Bachmann, han kommer gående,
Og jeg er sådan, hey Bachmann, et billede, og han sådan kigger på en fuldvoksen mand, sådan, får jeg et billede, så det er til min nevø, og han bare med det samme stepper op, eller forresten der, vi sidder og spiser, og så kommer Stig Inge gående, og lige kigger, og lige tjekker, er der mere salat eller kage på nevøens tallerken, fordi han spotter et talent. Det er selvfølgelig en kæmpe gave, så jeg vil sige, jeg føler mig egentlig ret hjemme lige meget, hvor jeg er. Jeg har kæmpe stor respekt for de unge fans, dem der står i stemningsafsnittet. Mm. Men der ved jeg også, at det forpligter. Hvis du står der, så skal du kunne acceptere, at du får et flag i øjet, og der er røg overalt, og der er, det er jo pligtsang. Du skal simpelthen hele tiden synge med. Så jeg tror sgu, altså efter jeg rundede de 40, der er det sgu hårdt for mig at stå, at stå der. Yeah. Du finder mig oftest i tossehjørnet. Ja. Og det gør man måske faktisk også ude ved Fremad Amager. Er det ikke rigtigt? Jeg tager fruen. Oraklet, hun ja, men jeg er jo, det er, jeg er helt benådt. Hvem er det egentlig, der er startet? Der har vi også startet. Hvem er det egentlig? Jeg bor jo 300 meter fra Sundby Idrætspark, så jeg har mange dengang nu. Fremad Amager har jo, altså udover selvfølgelig, det er jo skønt at se lokalfodbold, og jeg elsker niveau, altså alle niveauer slags fodbold kan jeg virkelig godt lide. Men ude på Fremad Amager, der havde de jo et tilbud, der hed 5 gin tonics for 1.500 kroner. Og nu har jeg lige et lille staldtip her, fordi at normalt så køber de det her mix her, hvor der så bliver helt knust is i et glas, og så det her mix. Men i Fremad Amager, der er ismand, jeg tror ismaskinen er i stykker, eller så bruger de den på fysioterapi eller noget. Fordi i hvert fald så får du bare 5 glas med det her drinkmix, hvilket svarer til 15 gin tonics. For 1.500 kroner. Så når jeg kommer, vagterne, de er jo sådan helt holdt op med at spørge, hvad har du i posen, Michael? For de ved, jeg kommer med isterninger. Men prøv at det gider man ude på øen, der gider man ikke at bruge det spilpladser at prøve isterninger i, jo. Ja, altså, der er ikke ret mange, der har prøvet at smage en gin tonic. Det er jo sådan noget, det er jo sådan noget man drikker ind i hovedstaden. Det er ikke øens drink. Jeg synes jo altid, det var fantastisk, når man var på trænerbænken derude, og så kunne man bare stå der i en ordentlig duft af sød. Jeg havde min søn med derude den ene gang, og så der kan jeg huske bagefter, der blev vi enige om, det venter vi lige lidt med. Og jeg var altså kun et år, da han stod, og hvor barnevognen begyndte at køre lidt frem og tilbage. Det dufter rimelig meget af Christiania lige der, især når vinden den blæser forkert. Men det er jo en del af den stemning, der er. Så på det, jeg elsker nu, altså de der sådan mest brovdende, nu har jeg en, lad os sige sådan, at fruen, hun er nok den kønneste i vores forhold. Og hvor jeg så havde sendt hende ned efter lidt drikkevarer, så var sådan, ej, der var sådan nogle mænd, som der råbte efter mig. Jeg sådan, for helvede, hvad fanden er det for nogle støder? Men det, de så havde råbt, det var, hey, du der, næste gang, så tag din mor med. Ej, det er flot. Savner I det ikke? Jo, altså, jamen, det der med øen derude, det er jo, at det er så meget potentiale derude. Altså, hvis de havde nogle ordentlige ejere, ikke, så kunne det der klub, den der klub være fantastisk. Og opbakningen, dengang jeg var derude i starten, hvor vi spillede oprykningsspil, play-off-kamp mod Silkeborg om at komme i Superligaen og sådan noget. Vi havde jo de der 5-6.500 mennesker på stadion, og det var fandme fed stemning derude, og de der, altså, der er noget speciel energi derude, så jeg er jo rigtig ked af at se, hvor klubben er henne i dag, fordi der er så meget potentiale i det. Fordi det er sgu fedt, de der søndagskampe, vi havde derude. Jeg var meget, altså, det var faktisk noget, der holdt mig lidt i live som fodboldspiller, jeg tænkte, gider jeg egentlig mere? Kommer jeg derud, der er sgu noget atmosfære, der er noget liv, der er nogen, som du ved, som giver noget for den her klub. Det var fedt, synes jeg, men Som det så gik, og hvor de er nu, der vil jeg så sige, det endte jo så også med at pille helt den sidste lyst, der var ud af en, men det var ikke klubben som sådan, det var ejerne, det var folk, der havde lidt for meget at sige, og det var jo lidt ærgerligt, og det er jo der, hvor de er lige nu. De bøvler jo med at have en klub, der overhovedet der er værd at supporte, for at være helt ærlig, for de ved jo ikke helt, hvad de supporter derude, fansene. Hvis det er det, vi snakker om. Det lyder som det OB-rant, du kørte med lige før. Hvor har du slet? Men de, altså, ja, de er fandme også på vej ned ad bakken, og de har jo været lidt ved krise i mange år, OB. Ja. Men det, der er sket de sidste par år, det ser virkelig ud. Jeg vil ønske, at jeg havde valgt at svine OB til stedet for Randers, der vil stå der. Man skal altid have plads til at svine Randers til. Ja, det tænker jeg nok, du vil kunne lide. Det er, som jeg faktisk snakker med dig om i morges. Når jeg nu var efter Vestrøm her, og OB, så er det jo ikke deres fans. Nej. For vi snakker også om, de møder altså talstærk op. Og nu så jeg var rigtig glad for at se, fordi vi har set nogle tidligere kampe, hvor fansene går frem og står og skiller dem ud. De står og klapper. De står og klapper dem alle sammen over i Vejle. Ja. Og det er fandme opbakning. Det er rigtige fans. Det er fedt. Så jeg har stor menighed, og jeg har selv spillet i klubben med alle de fans, for de støtter fandme godt op i øjeblikket. Så hvad hedder han? Cabo Chris, eller hvad han hedder? Ham, der var nede og skille spillerne ud til mig. Altså, det var simpelthen imponerende. Men da jeg så den her Vejle mod OB-kamp, jeg kunne da føle, fordi jeg har jo været igennem det samme. Vi har prøvet at have nedrykning med GF. Jeg har trods alt været fan så lang tid, at jeg har været også på den kedelige side af Superliga 1. Division.
Og for de der slukkede ansigter der, det gør sgu helt ondt. Ja, det gør det. Men har det været hårdt at følge klubben til sidste år? Altså for GF? Yeah. Nej, men nu er vi på vej ind i et andet ting. Altså jeg synes ligesom, da vi fik Glenn, så startede der en ny proces. Mm. Og da Davis overtager, der bliver det så et ekstra, så raketten den fortsætter. Og David, altså der var selvfølgelig den hårde sæson i 22, hvor vi tænkte, skal vi til, og der havde vi jo lige været helt op, hvor det var sjovt. Så alt kan gå galt, det ved vi jo. Men jeg synes, at tretrinsraketten den kører fantastisk med Uwe lige nu. Men det er selvfølgelig hybris at stå og sige, men nu tror jeg jo ikke på jinx. Men, jeg skulle til at sige, men, det har vi jo lige men jeg synes, at de sidste par år, de sidste håndfuld år, har det virkelig været en fed ting, det her. Og vi gør det jo, det er jo i medgang og modgang. Loyaliteten den er jo for evig, men det er sgu sjovest, når det går godt. Hvad siger du til nyt stadion så? Jamen, jeg vil se det. Mm. Jeg vil se det. Altså problemet er, at lige nu har vi fået det lovet, men det er jo ikke bygget endnu. Mm. Og jeg mener, der er sikkert mange skib, der kan gå på tværs ned i Suezkanalen og konflikter i resten af verden, som der kan gøre, at det ikke bliver bygget færdigt. Ikke slipper af den fucking løbebane der. Ja, løbebanen den er væk. Ja, det er faktisk rigtigt. Den er kommet væk. Det var det spillede på det stadion. Det er faktisk det mest triste, det er løbebanen, fordi man kan jo godt lige som spiller have banen rigtig tæt på. Og jeg tror da også, at når vi snakker om det der med hjemme banefordel. Nu er det ikke noget, jeg selv har læst helt ind i, så jeg snakker bare ud af røven. Men jeg tror jo, det der med, at dommeren bliver jo også påvirket af den lyd, der er på stemningen. Og hvis der er en løbebane imellem, så gør det også, at man ikke lige så intenst kan høre publikummerne. Ja. Hvilket faktisk har gjort hjemmebanefordelen lidt mindre. Så jeg tror, at løbebanen, det har simpelthen været for meget kompromis, fordi at det er vi er jo en gymnastikforening, så jeg tror, at atletikken har vundet lidt der. Der er også springgraven jo, sandkassen dernede ved siden af, den er ikke sjov, som spiller løb i. Så er du sand i støvlerne. Jeg håber, at de lægger madrassen. Det er Joachim B. Olsens skyld, det hele, altså. Men gutter, vi skal snakke om opgøret i morgen, lokalfinal i Parken. Og der er faktisk et par handsker på højkant til de seere, der har lyst til at gætte med, fordi vi skal til ugens bøde. Ej, og i børnestørrelse. Men det er sjovt, så du lige den passer dig. Ja, fordi målmand, det er faktisk dig, der har taget dem med. Ja, det er. Du kan få lov til lige at sætte lidt ord på dem først, så kan jeg fortælle, hvad man skal gøre. Jamen altså, vi kan jo godt lide at have nogle præmier til vores seere derude, og det her, det er et par af mine gamle handsker, som ikke er blevet brugt. Jeg er blevet for gammel til at stå mål. Så de er blevet lavet til mig, så hvis man kan leve med, at der er mit navn på, så får du en tophandske i Ulsport, som når vi snakker pokalfinal, også er sponsor for Silkeborg. Men jeg har haft Ulsport som handskesponsor i rigtig, rigtig mange år, og det er toppen af poppen inden for handsker. Så en handske, jeg ved sgu ikke, hvad de koster, hvis folk skal ud og købe dem, 900 eller 1000 kroner, ikke? Så Det er en god præmie, tænker jeg. Bummelum. Og hvis man ikke kan bruge dem, så kan man jo altid sætte dem videre. Skal jeg sige. Ikke kan bruge dem, selvfølgelig kan man kende i prisen. Selvfølgelig kan man da bruge dem. Det havde du gjort. Jeg kan bare sige, at Malte, vores videomand, han er meget irriteret over, at jeg lægger dem herinde til... Han må bare ind og stemme. Ja, han skal ind og stemme. Ja, det tror jeg også, han gør. Valte må gætte med derude. Fordi det, man jo selvfølgelig skal gætte på, det er jo resultatet af pokalfinalen i morgen. Men inden vi går i gang med det, så skal vi jo lige kigge tilbage på altså bare for det overstået. Det er jo fordi, som jeg har nævnt lidt beskeden tidligere i programmet her, så er det jo 13. udsendelse, og det er ikke lykkedes nogen af jer at ramme. Det er 13 med 0 rigtigt. Det giver sådan en bad beat. Præcis. Men det er jo tre programmer siden, vi blev enige om, at nu kunne vi godt køre den fuldt ud og ikke gætte rigtigt på nogen af dem. Jeg har ingen interesse i at ramme den. Det blander mig ikke i. Men I skulle gætte resultatet af Midtjylland Brøndby. Og jeg sagde Midtjylland vandt. Det hørte du godt jo. Han vil gerne have en applaus. Ja, præcis. Jeg ved ikke, om du kan få en af jer, men jeg kan ikke give dig noget. Intens kamp. Intens første halvleg. Fantastisk kamp. Ja. Fuldstændig, fordi den ender 3-2. Du gætter 0-2. Ja, jeg blev reddet med, at de vandt det ugen inden. Ja. Det må jeg ikke om. Ja. Præcis. Og du gætter 2-1 til Det må være lidt svært at spille mod sit gamle hold. Ja, men nu har jeg jo sådan, at der er for mange hold, der kan... Altså, jeg har for mange gamle hold. Så det plejer at være lidt en sjov ting, og bla bla bla. Jeg holder med Brøndby i den her... og det ved jeg godt. Jeg har altid tænkt over, hvorfor er AGF og Brøndby egentlig fjender? At der er jo så langt. Det er fordi, at vi har været det i lang tid, før der var de andre noget, der havde FCK. Det der med, at Brøndby, det er dem, vi har havde længst. Det er dem, jeg har havde i længst tid, og FCK, det er dem, jeg hader mest nu.
Okay, så for jeg skulle til at spørge, hvem er egentlig værst for jer, Brøndby eller FCK? Jamen det kommer an på, om du tager den over intensiteten eller over tiden. Fordi at FCK, det er helt klart dem, jeg mindst kan unde. Især efter at Brøndby, de har fået et mesterskab her i det her nye årtusind. Fordi at, ellers synes jeg, at det var skønt, at Brøndby, de ikke havde prøvet at være mester. Men efter de har prøvet det, så jeg skulle sige, at lige nu selvfølgelig, så håber vi alle sammen på, at hvis det nu matematisk er umuligt for AGF at blive nummer et, så blandt de fire, der er i top fire, så vil jeg jo helst have, at det er børnene fra Farum. Altså, jamen det er mest fordi, de er så ligegyldige, og jeg kan ikke rigtig tåle, at de der Jack and Jones FCK, de, hvad kalder vi, Kast Herning, det kan jeg heller ikke unde dem det, og slet ikke FCK. Man må bare sige, at FCK har været flagskib mange år, ikke? Og hvis I andre klubber rundt om kunne begynde at samle nogle pointe sammen internationalt, så kan jeg måske bakke lidt mere op om det. Men hvis støvsugerbanden fra FCK, de kunne holde op med at plukke alt, hvad der er, så snart de ser et eller andet talent, så er de sådan, ham kører vi og sætter på bænken. Det kunne være fedt, ham kører vi også og sætter på bænken. Altså, det er jo lidt måden FCK, de også gør det på. Nej, jeg synes, det er den helt rigtige. Det ville AGF også gøre, hvis de lå øverst og havde pengene, men de kunne også få pengene, hvis de kunne gøre det internationalt, jo. Jeg fatter ikke engang, hvorfor I ikke købte Wallis, altså. Jamen, det tror jeg faktisk også gerne, de ville have gjort dengang. Og jeg tror faktisk, at det er noget, hvis de kunne pege på en spiller, de gerne ville have haft ind i truppen, så var der ham. Det tror jeg helt sikkert gerne, de ville have haft. Og hvorfor det ikke skete, og så videre. Pas. Men, men det kan være, at man var endt med ikke at hente Madsen, så. Ja, det kan man så sige. Ja. Men enig, fordi det var godt hentet. Det må man sige. Men gutter, vi kommer ikke udenom det, selvom I prøver, kan jeg mærke hysterisk at komme over rundt om ugens bødebæt. Jeg vil lade Jon starte. Godt. Jamen, altså nu fordi jeg gerne vil vinde handskerne. Fordi jeg har gået hele ugen, og AI er jo også enig. Altså, GF, en snæver sejr. Jeg tror jo en 6-0'er. En snæver 6-0 sejr. Men fordi også, jeg vil vinde dem der. Og jeg kan jo se det her. Altså, 0 mål til Silkeborg, 1 mål til AGF, og det er Mortensen, der scorer det. Så for at vinde dem der, så dødboldsituationen med Mortensen, det bliver 0-1'er for handskernes skyld. Sådan. Det er godt bet. Det er et rigtig godt bet. Enig. Ja, vi kører den over på siden her. Jeg tror også, AGF vinder, men jeg tror, kampen bliver 1-1. Okay. Forlænget. Ja. Jeg elsker strafsparkskonkurrence også. Ja. Jamen, men de skal ikke i straffespark for at vinde. De vinder i forlænget. I straffespark der er Nicolai Larsen bedre end både Peacock og Jæv. Så de skal ikke i straffespark. De skal vinde i forlænget. Okay, jeg synes, det er nogle gode bud. Inden jeg kommer med en bud, hvem tror du, de spiller med i mål i morgen? Med Peacock. Det gør de. Ja, altså. Vil du helst af det? Jeg har svoret til Hansen. Jeg synes, han har været så vigtig for os. Især hvor da Grabara han laver skiftet. Og jeg føler, at vi fik en Hansen ind, der havde noget at bevise. Altså, udover han er en hædersmand. Hvis jeg virkelig skal nævne en sympatisk spiller på, og talentfuld spiller og holdspiller. Så jeg kan kun sige gode ting om Hansen, men jeg tror, at vi vælger at spille med Peacock. Mm. Han er stabil. Han har ikke lavet en fuck-up, siden han lavede rygsækken i Brøndby-kampen. Nå, men Kvistgaard, Jeg kender Jesper personligt også som spiller, så jeg glæder mig faktisk til at høre, hvad din mening var omkring det, fordi Peacock har ikke vundet mit hjerte som seer, men jeg har jo ikke set dem så intensivt, som I gør. Men Jesper er jo også bare oppe i alderen, og jeg tror også, at de selvfølgelig bliver nødt til at kigge på fremtiden. Ja, men skal man gøre det i en pokalfinal? Nej, men nu har han jo stået i de sidste mange kampe, så de chancer, Hansen har fået i sæsonen. Nej, han fandme været god. Han har vist det, ja. Men det er bare for mig, den er så nem at sige AGF, ikke? Fordi de har noget power, og de er stærke på dødebold og sådan noget. Men hvis Silkeborg rammer deres spil på kuglen, som de gjorde mod Midtjylland, og det er selvfølgelig lidt sværere inde på græs, inde i parken, end over på kunsten, så kan de være giftige. Shake it up. To-1-sejr til Silkeborg. Jeg er ked af det. Jeg kan lide det, jeg hører. Fantastisk. Jamen, ved du, det finder vi ud af næste gang, vi står her. Du bliver ikke en del af festen, desværre, kan man sige. Jeg bliver en del af en anden fest. Er vi ved at være færdige? For så har jeg noget, jeg gerne vil spørge om. Jamen, det ved jeg ikke. Jamen, det ved jeg ikke. Du lød simpelthen, der skulle til at runde op og alt muligt. Jamen, jeg er rigtigt. Jeg er jo herover fra alle mulige ting, men jeg har tre private venner, som alle tre er AGF. Enten tidligere, meget tidligere, eller nuværende spillere. Ja. Og jeg vil så gerne have en top 3 på de her tre, bare for min og for deres spillere. Frederik Krabbe, Kasper Højer, Patrick Mortensen. Okay. Kaptajnen er min nummer 1. Ja. Det er min man crush. Mm-hmm. Det er... Mm-hmm. Ja, det for helvede, mand. Mm-hmm. Ham kan jeg godt lide. Men du har været ude at sige, at Poulsen er den bedste spiller.
Det, og er det for hans betydning, eller ja, tænker det, du... Det er det der, hvor han er på holdet lige nu. Jeg synes, det han... jeg er så enig i det. Altså, han er så vigtig for holdet, og det er også derfor, jeg giver os selv meget større chancer i pokalen. Fordi at han netop er på holdet nu. Mm. Jeg synes, at han har altså, den rolle, som... Altså, midterbanen er bare så vigtig, og han er generalen. Han er, det er Tøffes ånd, han ligesom fører videre der. Ja. Så jeg tror, det er så vigtigt for os at have ham. Men det er jo svært at sige det med, at jeg siger, at Polde er den bedste. Det betyder ikke, at Mortensen ikke også er den bedste. At Ting er ikke også er den bedste. Det er en helt ny ting nu. Men hvis jeg skal være her, så vil jeg så sige, at Højre, da han... kom over og følte sig for smået, og så kom over til os og bare brændt igennem. Og hele den kampagne, der har været for os om at få ham tilbage, og nu ved jeg ikke, om vi bare vil have den høj... Så skal vi have det der med, at du tror, at tiden den kan gå begge veje. men højre hold kæft, hvor var han bare magisk på det tidspunkt. Så det er ikke fordi, jeg har lyst til at putte krabben på en tredje plads. Kan du nærmest ikke huske ham måske? Eller? Men, jo, men, ja, men, det, men, men det er mere, at de andre, der har jeg bare så intense følelser. Ja, ja. Så jeg må skulle sige, at kaptajnen er højeren, og så krabbe. Det er nok placeret meget godt. Nå, Michael. Nå, Amanda. Nu skal vi til noget, jeg har glædet mig til. Fordi du har jo faktisk lovet at give os 8 linjer for jeres... må jeg tillade mig at kalde det en sejrsrap? En sejrsrap? Eller hvad? Ja, lad os give... Du får sgu... Skal vi sige 12 i stedet? Får jeg 12? Nej, hvor er jeg heldig. Fordi du har jo lavet... Eller I har, tillader mig at sige, en rap. Den evige nedtur. Den evige har nedtur. Et nyt pokalnummer. Ja. Der kommer ud, jeg tror det hedder, måske hedder det bare X, fordi det er jo Kong Frederik den 10. Det er, hold da. Det er den 10. pokal til Aarhus. Ja, så, fantastisk. Ja. Og du har lovet at tease lidt for det her, det så jeg tænker, da. At vi vil læne os lidt tilbage, og så vil vi nyde det, der kommer til os nu. Har du brug for et beat? Ej, lad os tage den uden. Bøjsen havde tilbudt det. Ja, jungletrummer. Jungletrummer. Jamen altså... Skal jeg bare droppe et eller andet? Yes. Jamen så lad os sige... vi finder lige på noget først. Jo, pokalen til Aarhus, de siger, det er bedre end 6. Det er den 10. pokal, og tegn, det er X. X for kongen, X for Wakanda. Kom så de hvide, sagde Amanda. De siger topniveau, og vi rammer det på dagen. Harry Potter og flammernes pokal. Ren magi. Kom så de vi, først dansk hold, der kunne tælle til 10, i et umilde skaber, shitten banger, eneste hold med hele byen bag sig. Lad mig lige gentage mig, først dansk hold med 10 pokaler. Oh. Kom så de vi! Ej, det er stærkt. Kom så de vi! Kom så de vi! Der er champagne i glasset. Ej, hvor er det stærkt. Det er stærkt. Det må jeg sige. Altså, nu, uden at sige for meget, så håber jeg sgu, I løber med den. Det håber jeg. Ja. Det håber jeg virkelig. Ja, det håber du også virkelig også. Jeg har taget det munden fuld. Fuldstændig. Jamen, inden vi skal wrap it up, så kom du ind til et godt stykke musik. Det gjorde faktisk, jeg. Det er faktisk noget, jeg har skrevet. Og jeg kunne sådan godt tænke mig, at du lige fik lyttet til det, for jeg har skrevet en Lyngby-rap. En Lyngby-rap? Jeg har ikke selv fornøjelsen af at rap den, altså, indspille den. Jeg ved jo ellers, I havde jo også den berygte pølsemand derude, hvor jeg troede, en Lyngby-rap, det var når man fik sådan en Lyngby-pølse i smøb, men John? John får altid sned sig for det. Jeg er simpelthen så træt af, at han skal ind alle steder. Jeg er vegetar og har hørt om ham, altså det siger er noget. Er du vegetar? Ja. Kredsenpind hedder det også. Og nu er jeg helt i chok. Helt i chok. Det kan man da ikke være. Nej, jeg tror, du skal sige, hvordan kan man så være så tyk? Jeg kan, altså, der er intet ved dig, der giver mig de vibes, men ved du hvad, det vil jeg tage til efterretning. Nu skal du have et stykke af den, skal og så skal du simpelthen lige sætte nogle ord på den bagefter. Ja, er det dig, der kører den, eller bare skrev den? Jeg har skrevet den, og jeg har fået vores kære producer til at sætte den på herude, og så tænker jeg, at vi lige skal have bedømmelsen bagefter. Yes, med mig så ude. Det er min ven, der har rappet. Okay. Intet nyt her, mål for gyt, ja. Ræs en kolum med et fake shot. Du blev snydt, ja. Og der er udtalt, budgettet er til bistand. Men vi har etableret hotline op til Island. Heller gå konkurs ind og få borgmesterhjælp. Lyngby er ikke bygget på et plastik fundament. I hvert fald se på. Spiller 1-2, 1-2. Kongeblå, det er det smukkeste i DK, DK. Fra egne talenter til landsholdslegender. Back to
det der. Er det rigtigt? Jeg skulle sige. Altså, jeg har det lidt hårdt over, at I sådan nævner en 1-2, og jeg tænker, I tænker på dengang, hvor GF kom. I var lige rykket op, og GF scorede det første mål, og I tager en sejr derude. Ja. Jeg synes, det er fedt. Og tænk, altså, det er bedre end Lyngby. Okay. Jamen, altså, og det er hårdt over for mig, fordi I skal huske, at kærligheden den ruster aldrig, loyaliteten den er for evigt, og David Nielsen for fanden. Altså, det gør jo, at jeg har en... Jeg er glad for, at Lyngby de bliver op. Det er heller ikke så, det er heller ikke så langt til udebanekampene. Men jeg synes seriøst, den rap den er bedre end Lyngby. Hold kæft, det gør mig glad at høre. Og på den note, inden vi slutter helt af, gutter, vi skal lige have kigget på anekdoterne fra sidste uge. Fordi at jeg er jo blevet sat fuldstændig ud af spil. Jeg har ikke længere noget at bidrage med, så jeg kan lade mig tilbage. Det er jo fordi, du sidder og stemmer på dig selv hver gang. Og kigge ind af jo. Jamen, så lad mig da være med for faren. Nej, vi skal se, hvem der løb med sejren fra sidste uge. Der havde vi jo den gode tysen i studiet. Og det må være en fejl. Der tager jeg sgu en sejr igen. Og det er Jesper, der løber med den. 44% der stemmer. Hvad var det overhovedet for Nisbø? Det var min optræk til slagsmål med tysen. Det var god. Det var god. Det var også en god historie. Og det betyder jo, min ven, at du får halveret dagens bøder. Fantastisk, det er velfortjent, synes jeg. Og det betyder også, at vi rykker uhyggeligt meget tættere på, at du skal live-tatovere sig herinde. Er det så? Hvor mange runder er der tilbage? Det ved jeg ikke, men du ligger lun i svinget til du at ligger lun i svinget. Hvad med skal du have lavet? Ja, det er jo... Har du nogle gode forslag? Altså, det kommer an på, hvad der virkelig er på spil. Altså, det bliver jo hårdt, altså, hvis du skulle have lavet brønden, og du skulle have lavet løven, altså. Vi har sagt, at vi måske godt må sige nej til, altså, jeg kommer jo ikke til at tage en brønder på. Vi har et par enkelte V2'er, ikke? Ja. Ej, jeg synes, du kom med et godt forslag til Bajs over, hvad skal KSTH. Kom så lige vi. Ja, okay, men så kan du tage den med hjem og vise det. Det er jo ikke mig, der bestemmer jo. Så det bliver jo spændende at se, hvem der kommer. Der er jo en eller anden, der skal afgøre det. Forhåbentlig ikke mig selv, jo. Så kan jeg lige så godt bare gå ned og få... Altså, man kunne sige, hvis I kun går efter ét design, så kunne I netop tage øens hold. Det kunne jo være altså en fremmed Amager-tatovering. Ja, det er rigtigt, ja. Plus den kan også, altså nu siger du selv optag til slagsmål, hvis du lige flasher. Hvis du lige flasher fremmed Amager-tatovering, så tror jeg, der er mange, der lige trækker sig. Tænker sig om. Og det vil jeg rigtig gerne, men ikke med de ejere, de har derude. Der vil jeg ikke støtte op om dem. Men ellers, så var det en god point. Ellers. Men, og det er jo et problem. Det er hvad det jo. Hvad er klubben? Hvad er ejerne? Ja, det er det. Jeg ved det sgu heller ikke selv. Gutter, det har været simpelthen så hyggeligt, og tiden den flyver afsted. Vi skal i parken. Det er lige præcis det, du i hvert fald skal. Jeg ved ikke med os, vi skal til frokost, men det har været en fornøjelse. Det har været en stor fornøjelse. Tusind tak for i dag. Tak for invitationen. Alt det bedste i morgen. Jamen, tusind tak. Alt det bedste. Kom så lige hvad. Og husk... Okay, kom så lige vi. også det. Husk, at, hvis du skal løbe afsted med de handsker her, så kan du også gætte med lige ind på Spileksperten, eller så håber jeg bare, at vi ses næste gang. Hej.